En af de typer ting, som jeg bruger rigtig meget tid på, det er personlig udvikling og personlige udviklingsrejser for forskellige mennesker. Jeg arbejder primært med ledere, men jeg arbejder også med en række iværksættere, fordi det handler rigtig meget om mindset, både når du er leder og også når du er iværksætter. Men i princippet så er det noget, som er henvendt til alle mennesker, der ønsker en personlig udvikling. Og en af de ting, som jeg arbejder rigtig meget med, det er dig som individ og hvor du er henne. Så man kan sige det sådan, at du kan være, at du er et sted nu, og du har et ønske om at komme et andet sted hen. Og noget af det, jeg tilbyder dig, det er en række værktøjer, hvor du kan komme fra A til B. Så det jeg gør, det er, at jeg går ind og arbejder med dig, hvor du er lige nu. Og det vil sige, at jeg arbejder rigtig meget med de menneskelige aspekter af dine værdier, din måde at prioritere dit liv på, hvad det er for nogle ting, du går op i, og hvordan du har relationer med andre mennesker. Og så forsøger jeg at arbejde med dig fra det niveau, du er lige nu, stille og roligt at bygge en plan på det meget praktiske plan i forhold til at komme hen derhen, hvor du godt kunne tænke dig. Og det er for eksempel, at jeg sidder og kigger lidt på at sige, hvad det er for nogle ting, du har energi i. Jeg tror, energi betyder rigtig, rigtig meget for alle mennesker. Og noget af det, der giver dig energi, skal du simpelthen lave mere af. Og noget af det, der tager din energi, det skal du finde metoder til at håndtere, så du bruger mindre energi på det. Så jeg arbejder blandt andet med et værktøj, hvor jeg får dig til at kigge på de forskellige handlingsalternativer, du har i dit liv. Og det vil sige, for hver enkelt ting, du slåser med, enten om det er noget positivt eller noget negativt, så tilbyder jeg dig et metode, hvor du kan arbejde med at kigge på flere alternativer, end det du gør i forvejen. Og så vælge aktivt ud, hvad det er for nogle steder, du vil satse. Så jeg arbejder med dit værdigrundlag, som er helt i bunden. Så arbejder jeg med noget omkring din livssituation og dine handlingsalternativer. Og så får jeg dig til at arbejde lidt med den livsrejse, som du gerne vil give dig ud på for at bevæge dig fra A til B. I tillæg til det, så hvis du er åben over for det, så har jeg også mulighed for at dykke ned i nogle af dine lidt dybere lag i forhold til din motivation. Og det kan sådan set både være noget, der har med dit arbejdsmæssige sted, du er, og hvad du godt kunne tænke dig, hvor du kunne tænke dig at flytte dig hen, men det kan også være din private dimension. Så jeg skiller ikke så meget med, om det er privat eller arbejde. Jeg kigger faktisk på dig som et helt menneske. Og så tilbyder jeg at stille mig til rådighed for at give dig nogle udviklingsværktøjer, så du får bygget din egen plan. Fordi det er det, der i sidste ende skal virke, det er, at du selv er i stand til at rykke dig.